Velkommen til den her forelæsning om forskydningsspændinger for bøjning. Så i lektionerne 7-9 har vi kigget på normalspændinger i et bjælketværsnit på grund af bøjning. Det, der førte til Navier spændingsfordeling, også definition af inertimomenter og tyngdepunktet, eller det elastiske center, som vi har kaldt det. Men her i lektion 10 ser vi altså på, at forskydningskraften rent faktisk også genererer nogle spændinger. Den kommer helt naturligt i forlængelse af normalspændingerne, da vores slanke bjælkekonstruktioner, både bjælke- og rammekonstruktioner, vil være meget domineret af normalspændingerne. Men forskydningsspændingerne kan godt have en betydning. Det er dem, der overfører kræfterne fra overflange til underflange. Det er altså vigtigt, at kroppladen har en vis dimension i betonkonstruktioner. Vil de også have en væsentlig betydning i nogle tilfælde, og specielt for bøjlearmering. Så derfor vil vi prøve at se på dem i dag. Forskydningsspændingerne er vi sådan set på jagt efter, specielt i det her kursus, på tværsnit. Så de vil være lodrette, vandrette spændinger, men de ligger i selve tværsnittet. Men de er nogle gange nemmest at definere i forhold til såkaldt langsgående spændinger. Fordi det vil være de her langsgående spændinger, der rent faktisk opretholder ligevægtstilstanden og ligevægtsligningerne. Så vi starter altså med dem, der går, de forskydningsspændinger, der går i bjælkens langsgående retning. Og så konverterer vi dem til forskydningsspændinger på selve tværsnittet via nogle relationer, som vi har fra kontinuumsmekanikken. Når vi så har dem, jamen, så fører det helt naturligt til det, vi kalder for græsrodsformel. Det er i hvert fald den betegnelse, vi typisk bruger herhjemme i Danmark. Og når vi har den, så er det sådan set vores hovedresultat i dag. Så når vi ser på eksempler, i det her tilfælde, hvor tyndvækkede bjælker, jamen, så vil vi benytte græsrodsformel, så disse to dele, de hænger sammen. Så det er specielt anvendelsen af græsrodsformel, der er vigtig i dag. Tilstedeværelsen af forskydningsspændinger er rigtig vigtig i bjælketeorien og anvendelsen af bjælker og generelt af konstruktioner. Så forestil jer, at vi sætter en kraft på vores konstruktion, som angivet her i figuren til venstre, og der vil være en vis nedbøjning på grund af den her kraft. Forestil jer nu, at vi rent faktisk deler bjælken i langsgående retning på midten. Så det vil sige, at vi snitter bjælken op på den her måde, eller vi tager simpelthen to bjælker af den halve tykkelse, og lader dem arbejde sammen til at tage den pågældende kraft. Og det vi med det som ser, det er, eller i hvert fald figuren antyder, det er, at vi får en større nedbøjning. Grunden til, at vi får en større nedbøjning, det er, at inertimomentet rent faktisk reduceres. Så i figuren til venstre, der har vi højde i tredje fra inertimomentet. For figuren til højre, der har vi to bjælker, men de har hver især kun den halve højde. Og det vil sige, en halv i tredje er en ottendedel gange to, det er en fjerdedel. Så vi får en reduktion af inertimomentet. Her er bare givet i proportionalitetsfaktorer, kun ved højden i tredje. Men der er altså en reduktion på en faktor 4. Så den der, den vil være 4 gange u, hvis den her over, den er lige med u. På samme måde vil vi rent faktisk også have en forøgelse af spændingerne, som vi kan se i figuren hernede under vores bjælke. Så i det tilfælde, hvor de arbejder sammen, jamen der har vi fra Navier spændingsfordeling et forhold, der siger i maksimaltilstanden, der har vi et inertimoment i nævneren, og det svarer så til h i tredje, og z er så enten plus eller minus h halve. Så lad os indsætte det der. Så vi har altså en størrelse, der hedder en halv, og så har vi 1 divideret med h i anden. For bjælken til højre, hvor vi har snittet op, jamen der vil vi nede i nævneren af vores Navier spændingsfordeling have en fjerdedel h i tredje. Vi kan lige skrive, at vi har et moment, et inertimoment og så en afstand. Så inertimomenterne, det er den, der står i nævneren, og afstanden er her, og vi mz er altså den samme i begge tilfælde. Så inertimomentet vil for tilfælde til højre være en fjerdedel af, hvad der er til venstre. Til gengæld så er z-afstanden ikke en halv h, men i det her tilfælde i forhold til neutrallinjen her, er den så en fjerdedel h op til toppen. Men det betyder, at vi får en spænding, der er dobbelt så stor. Så hvis spændingen er sigma til venstre, så vil den altså være lige med 2 sigma til højre. Så selvom vi bruger det samme materiale i de to bjælker, så udnytter vi ikke materialet særlig godt til højre, fordi vi deler bjælken i to bjælker af den halve højde. Og det har store konsekvenser både for nedbøjning og for spændingerne. Så hvad er det, der gør? Hvad er det for nogle spændinger, der sørger for at holde bjælken sammen? For man kunne
også godt sige, at i stedet for at vi skraber bjælken op, så er det sådan set bare en sammenhængskraft i bjælken, der lige pludselig bryder, og så har vi en svækkelse af bjælken. Så hvis vi skulle undgå, at bjælken, vores eksempel herover til højre, hvis vi skulle undgå, at den fik den svækkelse, så skulle vi på undersiden gøre bjælken kortere, og vi skulle på oversiden gøre bjælken længere, således at vi undgik det her knæk, der vil være for enden. Nemlig at når den bøjer ned, så vil underbjælken skyde sig frem, mens overbjælken, relativt set i hvert fald, vil trække sig tilbage. Så vi er interesseret i, hvad skal der til, for at vi undgår dette knæk herude for enden af vores bjælke. Og der har vi brug for spændinger inde på vores snitflade. Så vi har brug for nogle spændinger, der løber mod højre på overbjælken, og vi har nogle spændinger, der må løbe mod venstre på underbjælken, således at den nederste bliver kortere, mens den øverste bliver længere, således at der er et match mellem over- og underside, og det er det, der genskaber vores sammenhængende bjælke. Og disse spændinger, der ligger herinde, det er forskydningsspændinger. Og hvis I husker det, så er det spændinger, der ligger på selve fladen. Hvorimod en normal spænding, det er den spænding, der så er vinkelret på fladen. Det, der er ideen i dag, det er, at vi for et givet tværsnit gerne vil finde de spændinger, der ligger i selve planen. Så vi husker, at Navier spændings fordeling giver os normal spænding. Så det vil få et givet tværsnit, lige med dem, der er vinkelrette. Hvorimod i dag er vi interesseret i forskydningsspændingerne, så når vi har et givet tværsnit, så vil de ligge ikke vinkelret på tværsnit, men i selve tværsnittet. Og på den her slide, der har de til formål at sørge for, at bjælken, så at sige, har sin sammenhængskraft hen over hele tykkelsen. Men for tyndvægget bjælker, kropbladen for eksempel, der vil det også være de spændinger, der så at sige får tværsnittet til at hænge sammen, således at den overflanche kan tage tryk, mens den underflanche kan tage træk. Forestil jer, at vi ser på en bjælke. Lad mig prøve at tegne bjælken lidt mere tydeligt ind. Sådan der. Så det er i bjælkens længdeakse. Og så indlægger vi et snit imellem overdelen og underdelen. Så dette snit, det ligger her. Vi ser på et stykke DX af selve bjælken. Som vi forestiller os, herinde har vi en indspænding, og herude har vi vores last store P. Og så ser vi på et stykke DX af vores bjælke. Når vi så deler den, jamen, så kan vi lige gå en side tilbage. Så vil vi som udgangspunkt på oversiden have nogle spændinger, der peger mod højre. Det er den spænding der. Mens vi tilsvarende vis på undersiden vil have spændinger, der løber i den anden retning. Så herop går den ene vej, mens vi hernede har nogle spændinger, der løber den anden vej. Vi vil som udgangspunkt i det her plane snit, vil vi se bort fra dybden. Så ud af papirets plan er der selvfølgelig også en bredde af vores bjælke. Så denne bredde, B, den vil vi gange med spændingen tau, og den vil vi konvertere til en værdi lille q. Den her lille q, det er det, vi kalder for en forskydningsstrøm. Jeg vil vende tilbage til, hvorfor det er en god egenskab. Men denne q, det er den, der opretholder vores ligevægtsligninger, og hver eneste gang, vi skal finde tau, så skal vi tage vores forskydningsstrøm q, dividere med den bredde, som tværsnittet har, det pågældende sted, hvor vi så undersøger, hvad spændingerne er. Når vi så har fundet spændingerne, eller rettere sagt, hvis vi er interesseret i at finde en forskydningsspænding, så vil det her jo være i bjælkens langsgående retning på det her stiplede snit. Vi er i bund og grund mest interesseret i de spændinger, der ligger på selve tværsnittet. Altså den der, der ligger herom. Det er så forskydningsstrøm Q, men fra den her relation over til højre kan vi bare finde tau ved at dividere med pi. Så spørgsmålet er, hvordan får vi en forskydningsspænding til at gå om hjørnet? Det husker I tilbage fra kontinuummekanikken. Så når I har jeres kontinuumterning, som er vist herover til venstre, så ved I, at når en forskydningsspænding løber hen mod en rand med spidsen først, så vil den om på den anden side, nabosiden, løbe nedad, men så de mødes spids mod spids. Omvendt, på den anden side, hvor vi har, at bundspændingen, den løber væk fra randen, jamen så vil den lodrette spænding også løbe væk fra randen. Altså de mødes hale mod hale.
Og det, så kan de enten løbe den ene vej, som vist til venstre, eller de kan løbe lige omvendt, når de over til højre. Men det er vigtigt, at de mødes enten spids mod spids eller hale mod hale, fordi ellers så vil den her kontinuumterning bare rotere rundt, fordi der ikke er moment ligevægt. Så ud fra det her bevis, ud fra den her antagelse, der har vi rent faktisk nu vist, at den vandrette ku faktisk er lige med den lodrette ku, hvis de bare mødes spids mod spids, eller for tegningen og snittet nedenfor, hale mod hale. Så for en positiv, langsgående spænding, som løber mod højre på oversiden og mod venstre på undersiden, der vil forskydningsspændingerne og forskydningsstrømmen løbe nedad på det højre snit. Altså det snit, som vi normalt plejer at kigge på. Vi kommer til at arbejde med de her forskydningsspændinger, specielt for tyndvækkede tværsnit. Og forskydningsspændingerne medfører også forskydningstøjninger. Og for tværsnit, der har en stor forskydningsfleksibilitet, der har vi den egenskab, at vores tværsnit faktisk ikke forbliver plan. Så selvom vi sætter vores forskydningskraft på et plan tværsnit, når det så bøjer ned, som angivet med linjerne her, så vil vi have en S-formet deformation af vores tværsnit. Og vi siger, at tværsnittet det vælver. Kan jeg lige prøve at se, om jeg kan stave ordentligt. Jeg håber, at det der vil være E. Så den her tværsnits deformation på engelsk er det warping. Sådan der. Vil selvfølgelig være et brud på vores antagelser omkring forbjælpeteorien. Fordi vi har antaget, at planet tværsnit forbliver planet. Og planet tværsnit forbliver ikke længere plane, når vi har en tilstrækkelig stor forskydningsfleksibilitet, svarende til, at vores forskydningsmodul gange forskydningsareal bliver tilstrækkelig lille. Så vi har en lille stivhed, svarende til en stor fleksibilitet. For slanke bjælker er det typisk ikke noget problem, men når vi begynder at få korte bjælker, eller bjælker med stor ændring i tværsnittet, vindmøllevinger for eksempel, selvom de er relativt slanke, inden omkring understøtningen begynder at blive relativt massiv, der kan forskydningsfleksibilitet faktisk godt få en betydning. Lad os prøve at se på Grassoffs form. Så, vi tager en bjælke, og det er ofte en god idé bare at se på en udgravet bjælke med en last P ude for enden, fordi der vil forskydningskraftsfordelingen rent faktisk være konstant. Så vi behøver ikke tage stilling til, hvor på bjælken rent faktisk indlægger vores snit. Hvis jeg har andre understøtningsformer, andre fordeling af forskydningskraften, så afhænger Q jo bare af, hvor jeg er på tværsnit. Men det er ikke tilfældet her. Vi har den konstant forskydningskraft Q, så derfor er den udgravede bjælke med en tipkraft et godt basiseksempel til at udlede teori. Vi ser på et lille stykke, et infinitesimalt stykke, dx, og det har vi så forstørret lidt hernedenfor. Så over på den ene side har vi et snit, og på den anden side har vi et snit. Vi ved på grund af bøjning, at der vil optræde fordeling af normalkraften. Og hvis vi lige skal tage den en gang til, så vil den jo dukke op på grund af Navier's spændingsfordeling. Og den vil have en lineær variation, som til venstre. Og vi kan se, at vi får træk i oversiden og tryk i undersiden. Så det vil sige, at til venstre har vi pile, der peger mod venstre for oven og mod højre for neden. Og det vil være lige omvendt for højre siden. Og de to spændingsfordelinger vil heller ikke være lige store. Fordi vi hen over en ændring dx får en ændring i momentet. Så det her moment herop er jo en funktion, undskyld, ikke af z, men selvfølgelig af x, her udtrykt ved en lineær variation. Så derfor vil vi have en ændring d sigma, når vi sammenligner de to sider. Det betyder jo også, at vi får en ændring i resulterende spændinger eller resulterende snitkræfter, når vi ser på dele af tværsnit. Lad os så prøve igen at dele tværsnit. Så alt, hvad vi kommer til at gøre i dag, omhandler noget med at indlægge nogle snit. Så vi siger, at vi deler vores tværsnit i langsgående retning, og det vil sige, at vi kunne tænke os at dele vores tværsnit, for eksempel herop. Så det er vist over på den næste figur. Og når vi indlægger et snit, jamen så indlægger vi også forskydningsspændinger i vores snit, her udtrykt ved forskydningsstrømmen. Så husk, at forskydningsstrømmen er B gange den tilsvarende forskydningsspænding tau. Og nu skal vi sådan set bare have vandret ligevægt for vores tværsnit, og det er faktisk den, der er givet allernederst til venstre for vores lille stykke, oversiden af vores snit. Så vi kan se, at vi har en N-stjerne, der peger mod venstre. Vi har en N-stjerne plus D-N-stjerne, der peger mod højre. Og så har vi
forskydningsstrømmen gange, og det er jo en kraft per længde. Og den her længde, det vil jo så være, dx. Så det vil sige, for at få kraften, skal vi gange med dx. Det er så det, vi gør som det sidste led. Og der skal være vandret ligevægt, så alle vandrette kræfter summer op til 0. Hvordan finder vi nu de her vandrette kræfter? Så lad os se på n-stjerne. Så n-stjerne er jo så integralet af normalspænding hen over tværsnit. Og vores spænding, jamen den kender vi fra Navier's spændingsfordeling. Det vi nok vil antage, det er, at normalkraften går ud, og det vil sige, at vi har to bøjningsmomenter. Et med hensyn til y-retning, og et med hensyn til den lodrette z-retning. Det vi har på figuren her, der vil det så være et mz, der er til stede, men vi kunne i princippet også godt have et my. Og det samme med n-stjerne plus dn-stjerne. Jamen det vil så bare være integralet af Navier's spændingsfordeling med d sigma hen over arealet. Så hvis jeg tager min n-stjerne og indsætter her, og hvis jeg tager n-stjerne plus dn-stjerne og indsætter der, så skal I forestille jer, at de to sigmaer spiser hinanden, og vi har kun så d sigma tilbage. Så den dukker op under integralet, vi dividerer med dx, således at vi inden under integralet får differentialkvotienten af vores normalspænding med hensyn til længdekoordinaten dx. Så dermed kan vi isolere forskydningsstrømmen lille q, og finde ud af, at den er givet som minus integralet af d sigma dx hen over arealet. Men ikke hen over det fulde areal, som I kan se i integralet. Det er det reducerede areal af stjerne. Så det er dette areal her. Hvorimod det fulde areal, det vil være det, vi kender for det fulde tværsnit. Men når vi indlægger vores snit, det vandrette snit, igennem bjælken, så reducerer vi også tværsnit. Lad os antage, at hvis vi kigger forfra ind på bjælken, så vil vores tværsnit være enkeltsymmetrisk. Det betyder, at koblingsenergimomenterne går hen til 0. Men snittet, som vi lægger i det her dråbeformede tværsnit, kunne være noget, der så sådan der ud. Så når vi kigger ind fra den ene side, jamen så får vi netop det tværsnit, som vi kan tværsnitsareal, som vi kan se på figuren. Havde vi nu kigget ind fra den anden side, jamen så havde vi fået et mindre en effektiv højde. Men arealet af stjerne vil have været den samme. Og måden den kommer ind på, det er, at denne stiplede linje her, det vil være bredden af vores snit, eller længden af vores snit, B. Og vi vil faktisk kalde det B-stjerne, således at vi er helt tydelige omkring, at det ikke er nødvendigvis den fulde bredde af tværsnittet. Men det er længden af det snit, vi indlægger i tværsnit, for at vi deler vores bjælke i to stykker. Så derfor vil vi faktisk normalt have en B-stjerne ind her, og det vil sige, at når vi ønsker at finde vores tau, så tager vi vores Q og dividerer med B-stjerne. Godt. Lad os prøve at se, om vi kan udlede græshusformlen ud fra vores analyse af forskydningsstrømmen. Vi har lige medtaget formlen fra den tidligere slide, som definerer forskydningsstrømmen som minus arealintegralet over det reducerede tværsnitsareal af differentialkvotienten af vores normalspænding. Så vi indsætter Navier's spændingsfordeling i udtrykket for sigma med differentialkvotienten uden for parentesen, og så integralet over det reducerede areal. Vi vil antage, at normalkraften er lige med 0, eller i hvert fald, at den er konstant hen over bjælken, så den går ud. Vores inertimomenter, de er konstante. Vores y afhænger heller ikke af x, så det vil sige, at differentiationen med hensyn til x, den rammer kun vores momenter. Og vi skal huske, at dm, dx, det giver forskydningskraften. Så dmy differentieret giver qy, og dmz giver qz. Så det betyder, at forskydningsstrømmen kan udregnes som minus 1 divideret med reference i modul, det ryger for integralet en konstant. Så har vi, at inertimomentet også går uden for arealintegralet. Vi har, at forskydningskraften også går uden for arealintegralet. Så det eneste, vi har tilbage, det er potentielt set e modul og y-koordinaten, som vi jo har heroppe fra det andet led. Og på samme måde, så har vi z og e tilbage på det andet integral. Det er også integral af summen op i summen af integraler. Og nu genkender vi med det samme, at integralet af et e-modul gange en koordinat er det tilsvarende statiske moment. Kalder vi sy for y-retning og sz for z-retning. Vi husker, at der skal stjerner på, fordi vi ikke integrerer over det fulde areal. Det vil for øvrigt give 0, så, fordi vi ved, at det statiske moment
over det fulde areal giver 0, fordi vi netop har placeret vores koordinatsystem i det elastiske center. Men her er det altså kun over det reducerede areal. Det er en vigtig ting. Det er ikke det statiske, men vi har udregnet tidligere i forbindelse med placering af det elastiske center. Og indsætter vi så de her repræsentationer for den statiske momenter i vores formel for forskydningsstrømmen, så får vi Grassos formel, som består af to identiske led, hvor der bare er skiftet y til z. Så hvis vi har en forskydningskraft i y-aksens retning, så bidrager vi til forskydningsstrømmen og dermed også forskydningsspændingen via det reducerede statiske moment, divideret med inertimomentet, og det samme gør sig gældende i z-retningen. Og som vi tidligere har haft, så er forskydningsspændingen, altså den, der indgår inden for Mises relation, den får vi så som forskydningsstrøm divideret med den her b-stjerne, som er længden af det snit, vi har indlagt i tværsnittet, for at kunne dele bjælken i to. Det, der er essensen, det er, at den her er, at der står et m. Og m betyder mean på engelsk, eller middel på dansk. Så når vi ser tilbage på vores snit b-stjerne, som vi har herovre, så vil vi rent faktisk have en ændring af vores spændinger hen over den her, over det her snit B-stjerne. Og det betyder, at det vi får fra den her relation, er en middelspænding, der repræsenterer middelværdien af den varierende spænding hen over tværsnit. Men det vi i mange henseender også relativt godt tilfreds med, og specielt for tyndvægget tværsnit, er det her en overordentlig god approximation. Og netop approximationen har vi smidt en slide ind omkring. Så forestil jer, at I har et relativt højt tværsnit med en lille bredde i forhold til højden h. Og selvom jeg siger lille, så er det her en faktor en halv. Hvis I så kører en fuld kontinuummekanisk analyse ved hjælp af et computerberegningsprogram eller en meget detaljeret spændingsanalyse, så finder I ud af, at spændingen rent faktisk ikke er konstant hen over tykkelsen. Altså hen over jeres B-stjerne, som jo er det snit, I har liggende her. Den varierer parabolsk. Men hvis I kigger for B over H lige med en halv, altså det venstre snit med et højt tværsnit, jamen så er den mere eller mindre konstant hen over tykkelsen. Det ændrer sig, hvis I vender forholdet. Altså, at I snitter i den lange retning. Så vil I rent faktisk finde langs et givet snit, at I får på ydersiderne får I store spændinger, på indersiden får I små spændinger. Og I får en stor variation i forhold til den middelspænding, der rent faktisk indlægges. Så derfor er tau m, den er god for, skal vi sige, tyndesnit. Altså små b-stjerne relativt til tværsnittets overordnede dimensioner. Og det vil sige, at det kunne være sådan noget som tyndvægget i-profiler, t-profiler, z. Det var næsten z-profil, det kunne hen og blive et summationsprofil. Vi har små tykkelser i forhold til dimensionerne. Hvis vi indlægger et snit her, jamen så vil b-stjerne jo være lige med tykkelsen, og den vil være meget mindre end både h og bredden. Lad os prøve at starte med et eksempel, hvor vi anvender Grassof-formlen til rent faktisk at finde de langsgående spændinger. Det kunne være af interesse, hvis vi ser på en kompositbjælke, som kunne have en skumdel i midten, og så kunne vi rent faktisk have nogle glasfiber flanger i top og bund, som rent faktisk trækker tryk, altså giver moment stivhed i vores bjælke. Men det er selvfølgelig vigtigt, at vi har har en limsamling imellem skum og glasfiber, der gør, at de forskydningsspændinger, som vi får mellem skum og glasfiber, at den limsamling rent faktisk kan holde til de spændinger. For ellers så bryder vi bare limsamlingen, og så har vi slet ikke den bæreevne i vores glasfiber tværsnit, eller vores komposit tværsnit, som vi troede. Så lad os sige, at vi har et E-modul, der er lige med kernens, altså C står engelsk for core, det er så bare i vores tilfælde kernen, og det vil sige, det er skumdelen, at den vælger vi som reference E-modul, men at flangerne har et E-modul, der er 50 gange skummens E-modul. Til gengæld så er flangerne selvfølgelig meget tyndere end selve skumhøjden, så vi har kun 25-dels højde på vores tværsnit. Og det vil sige, at tykkelsen er meget mindre end B og H, så vi tillader os at se bort fra glasfiberdelens eget inertimoment, selvom vi har et relativt højt E-modul for den del, men lad os se bort fra den alligevel. Og det betyder, at E-modul, eller inertimomentet, er en 12. del H i 3. B, så det her vil være for
for kernen. Så her foran står der rent faktisk EC divideret med E0, og vi husker, at E0 var lige med EC. Så derfor går det derhen og bliver et et-tal, er slet ikke medtaget i den her formel. Og så skal vi have noget E-vægtning for vores glasfiberdel. Vi har to flanger, top og bund. De har været areal på BT, og de ganges med en halv H i anden, fordi en halv H er afstanden fra tyngdepunktet henholdsvis ned, eller op og ned til de to glasfiberflanger. Og regner vi det ud, jamen så får vi 13 tolvtedel, og det der er bemærkelsesværdigt selvfølgelig, det er, at det er 1 tolvtedel plus 12 tolvtedel, så det her, den ene tolvtedel er for skum, og det andet er 12 tolvtedel er for glasfiberdelen. Så det er for med hensyn til timomentet, der står glasfiber, de små glasfiberflanger i topbunden for langt den største del af vores tværsnit. Grashoffsformen har vi angivet hernede til venstre, og vi har kun et moment, z-moment, da vi kun belaster i lodret retning. Og dermed er mz lige med minus p gange med l. Så langt den vejen, så er det et spørgsmål om at bestemme det statiske moment. Så hvis vi ser på vores tværsnit, så indlægger vi nu et snit. Og dette snit, det indlægger vi lige nok i der, vi ønsker at finde forskydningsspændingen. Og det er jo netop i sammenligningen imellem glasfiberdelen og skumdelen. Så det kunne enten være for oven eller for neden. Lad os se for oven. Og det betyder jo, at vi deler vores tværsnit i to. Vi har den nederste del, som består af kernen. Og så har vi en glasfiberflange for neden. Og for oven har vi, at den øverste del bare er lige med glasfiberdelen. Og det vil sige, at vi indlægger vores snit lige nøjagtigt, deler tværsnittet her. Det er så er det så inertimomentet af vores areal. Og vores areal, AF, kan enten være det, vi har ovenfor, eller det, vi har nedenfor, som man skal beslutte til, og man ser på den øvre del, som værende sin reduceret areal, eller den nedre del. Og her ser vi på den øvre del. Det vil sige, at vi ser på spændinger, der løber hen mod snittet, og det vil sige, at vi også ser på de tilsvarende spændinger på tværsnittet, der så løber nedad. Og det vil være de her spændinger, eller den her forskydningsstrøm, som grashoffsformen vil fortælle os noget om. AF, jamen den er jo så lige med B gange med T, nemlig arealet af den del af tværsnittet. Havde vi set på den nedre del, jamen så havde AF ændret sig, fordi så havde det været summen af kernedelen, og så arealet af bunddelen dernede. Og så skulle vi huske at have A-vægtning, eller E-vægtning med i udregningen af integralen. Så derfor er det en god idé i det her tilfælde at vælge den øvre del, fordi den øvre del er en homogen del af tværsnittet, der kun har glasfiber functions E-modul, nemlig 50 gange E0. Godt. Så det vil sige, at vi udregner det statiske moment. Vi har vores centrum, elastiske centrum her, og det vil sige, at vi har en afstand op til vores flange, der er lige med en halv H. Så vi tager E-vægtningen, EF, divideret med E0, der er lige med EC, så tager vi arealet, BT, og så tager vi afstanden op til tyngdepunktet af vores areal, så husk, at tyngdepunktet så ligger herinde, og det er så lige med minus en halv H. Så det giver os det statiske moment for vores reducerede areal, det var jo ikke AF, det var jo A stjerne, som i det her tilfælde var lige med AF. Så det er det statiske moment S-sæt for vores reducerede areal A stjerne. Og det indsætter vi så i grashoffsformen. Vi tager inertimomentet og indsætter i nævneren, og vi ganger med forskydningskraften, der er lige med P, og det giver os det her forhold for forskydningsstrømmen. Så husker vi, at tau M er lige med forskydningsstrømmen divideret med b stjerne. Og som vi ser fra snittet heroppe på vores figur, så er b stjerne i det her tilfælde lige med b, fordi vi laver et vandret snit, og den vandrette dimension i tværsnittet er lige med b. Så derfor får vi q divideret med b, og det er så det, vi har stående her. Så lige pludselig så kender vi størrelsen af vores spænding, og så kan vi regne til vores limfabrikant og sige, at han skal kunne levere en lim, der i det mindste kan holde til den her forskydningsspænding, fordi vi ved, at det er det, der kræves for at overføre kraften fra skum til den her glasfiberflange.
I de fleste af vores tilfælde er vi interesseret i forskydningsspændingerne, ikke i en langsgående limsamling på en kompositbjælke, men nærmere forskydningsspændingerne på et tværsnit. Altså det vil være spændingerne, der løber i det lodrette tværsnit for en vandret bjælke, som illustreret på den øverste figur i det her eksempel. Så vi ser på det samme statiske problem. Vi har igen, at QZ er lige med P, QY er lige med 0. Vi har kun vandret flytning, eller vandret belastning. Lodret belastning, ikke vandret belastning. Og vi har så i det her tilfælde et rektangulært homogent tværsnit, der er bredden B og højden H. Så som vist nederst til venstre, så kunne vi godt tænke os nu at finde ud af, hvad er forskydningsspændingerne ligneragtigt i den her del af tværsnit. Så når man laver en analyse med forskydningsspændinger, så skal man altid have en vis idé om, hvor man gerne vil finde sine spændinger. Så lad os nu antage, at vi gerne vil finde dem et vilkårligt sted. Så antager vi, at vi indlægger et vilkårligt snit, vandret snit, fordi tværsnittet ser dominerende lodret ud, og vi indlægger det så i en afstand d fra den øvre vandrette flange. Så d vil her være en variabel størrelse. Så hvis vi ønsker at snit helt op i toppen, jamen så d lige med 0. Ønsker vi at snit på midten, så d lige med en halv h. Og ønsker vi at snit ned i bunden, så bliver d lige med den fulde højde h. Så på den måde kan man parametrisere sit snit, og det vil sige, at det giver os efterfølgende en fordeling af forskydningsspændingerne hen over vores tværsnit. Vi vælger at se på den øvre del, som værende vores A-stjerne. Og det vil sige, at det vil være i forhold til den del, at vi skal finde vores statiske moment. Lad mig på den øverste højre figur prøve at indlægge det snit, vi rent faktisk så nogenlunde synes at have lagt. Og det vil sige, at vi har et tyngdepunkt her, og den afstand der er d. Så spørgsmålet er nu, hvad er afstanden fra vores tyngdepunkt, eller fra vores elastiske center, op til tyngdepunktet? Det er jo det, vi har brug for til vores statiske moment. Den afstand der, havde det været helt op til toppen, så havde vi flyttet os h. En halv h. Men nu skal vi ikke helt op til toppen. Så derfor skal vi lige flytte os en halv d ned igen. Så det vil sige, at den her afstand er en halv h minus d. Sådan der. Selve arealet af stjerne, jamen det vil jo så være bredden b af vores tværsnit, gange med højden af stykket, nemlig d. Så når vi skal finde vores statiske moment, så skal vi indsætte a stjerne. Statisk moment er jo areal gange afstand. Og så gange med den afstand, som vi fandt herover. Og her angav vi kun selve den numeriske afstand. Vi skal huske, at vi, når vi kigger opad, går vi imod z-retning, så der skal rent faktisk et minus ind på den der, for at finde den rigtige afstand. Og det vil sige, at det vil være den afstand, som vi så ganger med i denne her parentes. Vi kan tage en halv ud foran og skrive det lidt mere avanceret, men det udtryk her er rent faktisk vores SZ-stjerne. Og det indsætter vi i Grassofs formel. Inertimomentet kender vi som 12. del H i tredje gange bredden P, og Q er lige med P. Og her kan I se, at vi rent faktisk får et led, hvor D ganges med D. Så det vil sige, at det her udtryk, det bliver parabolsk. Når vi dividerer med 12, er det samme som gange med 6, så derfor er det gange 6, eller når vi dividerer med 12, er det samme som gange med 12, og når vi så dividerer med 2 for den halve, så får vi sådan en faktor 6, og det viser sig, at vi kan dividere d med h, og herinde i parentesen kan vi også dividere d med h, og så kan vi til sidst dividere p med h. Så de her h i tredje fordeler sig altså på disse tre led. Og det er bare for at skrive det lidt mere kompakt, det er sådan set ikke så nødvendigt. Når vi så skal finde spænding, så dividerer vi så med b stjerne, som i det her tilfælde igen er lige med b, fordi bredden af vores vandrette snit svarer til den vandrette dimension af tværsnittet. Og det giver så sådan et parabolsk udtryk for variation af forskydningsspændingen hen over højden af vores tværsnit. Så når man indlægger et vandret snit, så vil d repræsentere den lodrette variation. Så vi har vores parabolske udtryk for middelforskydningsspænding, og det ønsker vi selvfølgelig at illustrere
hen over højden af vores tværsnit. Så måden, man tegner en parabel på, er jo ved at tegne tre punkter, og så forbinde dem med en passende blød bue. Det er helt oplagt at bestemme op i toppen. Indsætter jeg d lige med 0, så får jeg tau m lige med 0. Det vil også være ned i bunden, hvor jeg kan indsætte d lige med h. Gør jeg det, så går den her parentes hen og bliver 0, og får jeg også tau m lige med 0. Og så inde på midten ser det ud til, at vi har et maksimum. Så indsætter jeg lige d lige med en halv h. Jamen så får jeg 6 gange en halv, 1 minus en halv p divideret med hb. Og der får jeg så 3 halve p divideret med hb. Og det vil så rent faktisk være min maksimale middelforskydningsspænding. Og ikke overraskende, så dukker den rent faktisk op på niveau med det elastiske center. Så det er rent faktisk et af nøgleresultaterne her, som vi vil generalisere lige om et øjeblik. Så nogle generelle egenskaber. For det første, forskydningsstrøm, og dermed også forskydningsspændinger, de er rent faktisk 0 på rande af tværsnittet, der er vinkelrette på selve strømmens retning. Hvad vil det sige? Jo, lad os tage vores eksempel. Så vi finder, fordi vi har indlagt et vandret snit, så finder vi lodrette spændinger. Vi finder altid, og strømmen som også. Strøm og spændinger er altid vinkelret på de snit, man har lagt. Så vi har altså en vandret rand i toppen, vi har en vandret rand på tværsnittet i bunden, fordi vores spændinger er lodrette. Og de to steder har vi netop en spænding lige med 0. Hvorimod på lodrette rande, der vil lodrette spændinger ikke give 0. Nemlig de steder, hvor vi så har en parabolisk variation. Vi har en parabolisk variation over hele bredden. Men der kan sagtens løbe spændinger på lodrette rande, fordi spændingerne selv er lodrette. Vi så, at vi rent faktisk havde en parabolsk variation af vores forskydningsspænding. Og grunden til, at vi har en parabolsk variation af forskydningsspændingen, ja, det skyldes, at vi rent faktisk har en lineær variation af normalspænding. Så hvis normalspændingen er lineær, jamen så vil forskydningsspændingen være parabolsk. Så variationen af forskydningsstrømmen Q og dem også tau, er altid en polynomisk orden højere end den tilsvarende variation af normalspænding. Hvis nu normalspændingen går hen og bliver konstant, jamen så har vi rent faktisk en lineær variation af vores forskydningsstrøm og vores forskydningsspænding. Så Q tau er en polynomisk orden højere end variation i normalspænding. Sigma. Og til sidst, ikke uvæsentligt, det er, at vi rent faktisk har maksimum, men så sandelig også potentielt set et minimum, netop på det sted, hvor vi har vores elastiske center. Og det betyder, eller årsagen til det skyldes, at det lige netop er et snit i det elastiske center, der giver de største reducerede statiske mængder, altså SZ-stjerne og SY-stjerne. Vores tværsnit de er ofte sammensat af flere grundelementer. Så lad os prøve at se på et eksempel med et massivt T-profil. Det har dimensionerne af noget, som kunne lugte lidt af beton, men kunne også være en plastmateriale. Det er sjældent, vi laver noget, der er så massivt i stål. Og lad os antage, at vi, ligesom de andre eksempler, har en lodret kraft, som giver en lodret forskydningskraft, men at vi ikke har nogen vandret belastning, dermed er QY lige med 0. Og det betyder, at græshusformen lynhurtigt reducerer til etledsversionen kun med Z-indeks. I kan prøve at udregne inertimomentet og finde ud af, at det giver 125 over 6 A i 4. Og nu har vi som udgangspunkt tre dele. Vi har en vandret flange til højre, vi har en vandret flange til venstre, og vi har sådan en krop flange, en lodret flange, som vi så kan angive nummer 3. Og når vi har tre forskellige dele, så vil vi i bund og grund også finde forskydningsspændingsfordelingen, eller forskydningsstrømsfordelingen, i hver af de tre flanger. Lad os starte i nummer 1. Så når vi indlægger et snit ned igennem første flange, og vi ved, der kommer flere flanger, jamen så lad os angive afstanden i forhold til randen herude, hvor vi ved, at Q går hen og bliver 0, og det ved vi fra det første kriterie her. Vi er nu på jagt efter vandrette strømme, fordi vores strøm og dermed spænding altid er vinkelret
på vores snit. Så hvor vi ved det tidligere eksempel havde indlagt et vandret snit, og dermed ved vi, at vi får lodrette spændinger, så vil vi nu i den her vandrette flange indlægge et lodret snit, og dermed ved vi, at vi får vandrette spændinger. Så indlæg altid jeres snit, således at I får spændinger i den retning, som flangen, den geometrisk set, har. Så her har vi en dominerende vandret retning. Og så indlægger vi vores D1-koordinat, og det betyder, at vi får det problem, som vi har vist nederst til højre. Vi har et areal A stjerne, der er lige med D1 gange med højden af vores flange, der er lige med A. Og vi har en afstand fra det elastiske center, som ligger her. Og der skal vi sådan set have denne afstand derfra og op til centrum, fordi vi er på jagt efter det statiske moment med hensyn til den lodrette afstand. Den afstand der, vi er på jagt efter. Vi skal lige huske, at det elastiske center i det her tilfælde ligger en halv A under undersiden af vores flange, og det vil sige, at den afstand her, den rent faktisk bliver en halv A plus en halv A, altså lige med A. Og regner vi så det statiske moment for den her del 1, jamen så har vi vores A stjerne, der er lige med A gange D1, og vi har afstanden minus A, der er lige med afstanden minus en halv A plus minus en halv A. Så den størrelse der, og den er negativ, fordi vores z-akse igen går nedad, og vi går opad i vores afstand til A stjernes tyngdepunkt. Så indsætter vi vores udtryk, som afhænger af D1, i græsrodsformen, et statisk moment, vi indsætter inertimomentet i nævneren, og vi har forskydningskraften P, som vi indsætter i vores græsrodsformel. Og regner lidt på det, så kan vi se, at udtrykket kan skrives her som 6 over 125, D1 divideret med A, P divideret med A. Men det er kun linært i D1. Og det vil sige, at når D1 er lige med 0, så har vi 0 ude på randen, og når D1 bliver lige med A, jamen så får vi en højde, eller en halv A. Jeg skulle lige være påpasselig, og hvad jeg skulle tegne dimensionerne ind. Den var 3A selvfølgelig, den var A, og den var 3A. Så herinde, midten, der hvor vi lige nok når til hjørnet, jamen der skal vi gang med 3A. Og det vil sige, at vores 125 reduceres til 25, og vores 6'er her reduceres til 3. Så når vi indsætter det her forhold til at være lige med 3, så får vi netop maksværdien inde ved samlingen. Det, der er vigtigt, er, at den varierer linært for de vandrette forskydningsspændinger i den vandrette flange, fordi vi som normal spænding har en linær variation i lodret retning, men i den vandrette retning, der vil vi alle steder have en konstant værdi, svarende til den her værdi, oppe i centrum af vores vandrette flange. Så fordi sigma er konstant, så vil forskydningsstrømmen Q og den tilsvarende spænding variere linært på den her del, og det kan man se matematisk, ud fra at der simpelthen kun er et D1 i selve udtrykket. På samme måde kan vi indlægge et snit for Q2. Symmetri gør jo, at det bliver fuldstændig det samme, så derfor vil vi ikke udregne den, men vi kan i stedet for prøve at indlægge et snit et eller andet sted i en afstand D3 i vores kropplade, og her er det simpelthen nemmest at prøve at se på undersiden, i stedet for den relativt komplicerede overdel. Så husk, man bestemmer selv, om man ser på den ene del eller den anden del. Tag den nemmeste, det er jo nemt sagt for mig. Så vi har et tyngdepunkt lige nøjagtigt her. Denne afstand ned til tyngdepunktet, vi kan prøve at markere den. Vi kan prøve at indsætte en linje. Der var det elastiske center. Der var tyngdepunktet. Afstanden helt ned til bunden. Der kan vi lige gå tilbage. Prøve at se, hvor stor den er. Så den afstand helt ned til bunden, det er 5 minus 3 halve. Så 10 minus 3 halve. Det er 7 halve. Men 7 halve A, men så langt skal vi slet ikke, fordi vi skal huske, at vi kun skal til midten, så vi skal trække minus en halv D3 fra. Så derfor er det 7 halve A minus en halv D3.
ganges med arealet, som er den del her, for vores snit nummer 3. Så det er A gange D3. Vi giver dette udtryk for Z, SZ-stjerne. Og vi kan se, at vi allerede har to D3'er her. Så det der går hen og bliver parabolsk, det skal det også, fordi vi har en lineær variation i lodret retning, og dermed skal den lodrette variation af forskydningsstrømmen, forskydningsspændingen, være en polynomial over den højre, det vil sige parabolsk. Så vi indsætter, og det kan godt gå hen og blive en lille smule kompliceret, når man sådan lige sætter det op. Der har vi vores udtryk for græsrodsformlen. Vi indsætter det statiske moment i tælleren, inertimomentet i nævneren, ganger med forskydningskraften, som i det her tilfælde er p. Vi kan godt begynde at arrangere en lille smule, gøre tingene dimensionsløse mindre vigtigt. Essentielt vil vi lige få den her 3 divideret med 125 regnet ud, men vi kan i hvert fald se, at vi igen har et parabolsk udtryk. Og det ønsker vi at plot. Så vi finder topværdien. Det er den, vi har liggende herop. Der indsætter vi D3 lige med 0. Vi har bundværdien. Der indsætter vi D3 lige med... Nej, det er lige med 0. Sorry. Undskyld. Den vender jo forkert. D3 går jo nedfra og opad, som angivet på figuren. Så det vil sige, heroppe har vi D3 lige med, er det 4a, og så har vi det sidste snit, det er D3 lige med de 7,5a, altså 3,5a. Og grunden til, at vi lægger vores tredje snit der, det er, at vi ved, at på niveau med det elastiske center, der har vi netop vores maksimalværdi. Så mange gange så er det netop det her maksimum, man er interesseret i. Og nu har man tre punkter, og så kan man tegne en fin parabolsk variation. Og det, der er selvfølgelig er vigtigt, det er, at man i D3 lige med 0, fordi der møder man en vandret rand, og der skal lodrette spændinger gå hen og være 0. Fortegnet. Q3 er altid defineret positivt mod det snit, man har lagt. Så hvis jeg lige skal prøve at tegne flangen herover, så indlægger vi vores snit. Og her er snitfladen altså den øverste vandret, og det vil sige, at Q3 i det her tilfælde er defineret positivt opad. Hvis jeg så indsætter en værdi for D3 på det her sted, så kan I se, at denne parentes går hen og bliver negativ. Og det vil sige, at Q3 rent faktisk går hen og bliver negativ. Vi afsætter ikke de negative værdier med plus minus i vores former, eller i vores optegninger. Nej, vi vender bare pinene, således at de peger nedad i det her tilfælde. Så selvom den som udgangspunkt er defineret opad, så finder vi ud af, at den er negativ, og så vender vi den rent faktisk til så at gå nedad. Det er rent tegneteknisk den måde, vi optegner forskydningsspændingerne på. Der er en lækker egenskab ved de her spændinger, og det er her, hvor udtrykket forskydningsstrøm kommer ind. Så det er jo noget, der minder om vandløb, kanaler, væsker, der løber i kanaler, altså hydraulik simpelthen. Så hvad hvis vi nu siger, eller prøver at antage, at de her Q-værdier, de her forskydningsstrømme, at de rent faktisk har en analogi til netop en strømning, i en kanal. Så lad os prøve at se på en samling af et tværsnit. Det kunne rent faktisk være samlingen i det T-profil, vi netop har undersøgt, hvor der er tre forskydningsstrømme, der virker, nemlig Q1, Q2 og Q3. Så vi har en Q1, der kommer fra venstre, vi har en Q2, der kommer fra højre, og vi har en Q3, der kommer nedfra. Sådan en, der løber mod venstre, mod højre, over på den venstre del, jamen den vil have en tilsvarende spænding, der løber i den langsgående x-retning, fordi de skal mødes spids mod spids. Og det vil sige, at inde i selve samlingspunktet, der må der være en spænding, der løber modsat i x-aksens retning. Fra Q2 har vi også en, der inde i spændingen løber bagud i x-aksens retning, og det samme gør sig gældende for Q3. Så for det her lille samlingsstykke over et længde, stykke dx, der kan vi nu lave vandret ligevægt. Så vi laver kraftligevægt i x-aksens retning. Og der har vi, at Q1 plus Q2 plus Q3 gange dx plus eventuelle normalspændinger, der måtte være på vores virkende på vores lille røde firkant i den øverste venstre tegning. Vi dividerer med dx og finder ud af, at summen af forskydningsstrømmen skal være lig med ændringen i normalspændingen gange med t i anden. Tyndvækket tværsnit er t i anden. Det er meget mindre end både højde og bredde i anden af tværsnit. Så derfor, sådan nogle led, de vil typisk gå ud, og dermed
skal summen af forskydningsstrøm være lige med 0. Det kan man matematisk skrive ved hjælp af et sumtegn. Men man kan også sige, at det, der løber ind i hjørnet, skal være lige med det, der løber ud af hjørnet. Og hvis vi tænker tilbage på det eksempel, som vi havde før, så havde vi to spændinger for skydningsstrøm, der løb ind i hjørnet. Nemlig dem fra de to vandrette flanger. Og så viste det sig, at Q3 reelt set var negativ. Så hvis vi vendte dens fortegn, så ville det rent faktisk være det, der løb ud. Så Q ind, det var lige med Q1 plus Q2. Og Q ud, det var lige med Q3. Hvis I så prøver at lægge de værdier sammen for det eksempel, som vi lige har gennemregnet, så passer det ikke fantastisk godt. Og årsagen til det er, at normalspændingerne på det her stykke her, de rent faktisk er relativt signifikante, og vi har ikke noget t i anden. Det vil jo så være lige med a i anden. Og det er ikke meget mindre end h og b, som er størrelseorden 3 og 4 gange a. Så det er simpelthen det her ekstra led, som vi har krydset ud hernede, som ikke er særlig godt. Men det, der er essensen, det er, at det passer overordentligt godt for tyndvægget tværsnit, som vi vil se i de næste eksempler. Lad os prøve at se på det eksempel, der er i undervisningsmaterialet. Vi antager, at vi igen har en udgrevet bjælke, og der er ingen vandret last, så QY er lige med 0, mens der er en lodret last, der genererer en QZ lige med P. Tværsnit i det her tilfælde kan ses til venstre. Det er dobbeltsymmetrisk, så vi ved, at det elastiske center ligger på skæringen af de to symmetrilinjer. Det er en lækker ting, så vi til at bestemme det. Og det er et H-profil med et homogent H-profil med flangetykkelse 2T og kropstykkelse T. Så vi har en tynd kropplade og relativt tykke flanger til at tage røgningsmomenterne. Vi skal bruge Grashofs formel, så lad os lige prøve at skrive den her over. Den giver os forskydningsstrømmen, så er det minus, og så skal vi have det reduceret areal divideret med inertimomentet for det fulde tværsnit gange med forskydningskraften QZ. Så hvis ikke inertimomentet er givet, så er vi interesseret i at finde det som det første. Så IZ, og vi starter med den øverste flange. Den vil have 2T i tredje, så det led går ud, så den har kun sit areal bidrag. Og det kan være, at vi lige skulle have dimensionerne med af vores tværsnit. Nu hvor vi er ved det. Så det er en halv A. En halv A, bare lige for at antyde, at vi ligger i en symmetrilinje. Halv A højt. Halv A under det elastiske center. Så vores inertimoment for den øverste flange er arealet 2AT. Og så gange med afstanden fra C op til tyngdepunktet af den vandrette flange, som er lige med minus en halv A i anden. Og det eneste, der vil ændre sig til den nederste flange, det er, at det her minus en halv A vil blive plus en halv A. Men da den arm afstand alligevel skal i anden, så kan vi bare gange med 2. Så oven i det skal vi have bidraget for vores kropplade, og der har vi netop ikke noget arealbidrag, fordi afstanden fra det elastiske center til kropplanens tyngdepunkt er lige med 0, fordi de to punkter er sammenfaldende. Så her har vi kun en 12-dels bidrag, det lokale inertimoment. Det er en 12-del af i tredje gange tykkelsen, bredden, som her er tykkelsen t. Jeg kan tage a i tredje t uden for en parentes, og for det første led, der får vi rent faktisk et ettal, og for det næste led får vi en 12-del, så vi får igen 13-12-del, den her gang gange med a i tredje. Vi skal nu rent faktisk vælge nogle snit, hvor vi vil finde forskydningsstrømmen. Og der er 5 mulige snit. Vi kan indlægge et snit i den øverste venstre del. Vi kan indlægge et snit i den øverste højre. Vi kan indlægge et snit i den nederste venstre. Vi kan indlægge et snit i den nederste højre. Og vi kan indlægge et snit i vores kropplade. Så lad os tage øverst til venstre. Så vi antager, at vi indlægger et snit. Og vi starter bare og kalder det for 1. Måden, jeg nogle gange gør det på, er, at jeg simpelthen lige giver en kasse her, for at antyde, at det nu er den del, jeg vælger som mit areal. Fordi så kan jeg også med det samme indlægge en pil, der i det her tilfælde peger mod højre. Og den vil så være lige med Q1. Og det er jo så den, vi er på jagt efter. Arealet af vores stykke, skal vi sige, vi er nede i 1 her. Så vil vi have, at A stjerne, den er lige med D1 gange med 2T,
Og vi har et tyngdepunkt, der ligger heroppe i den røde cirkel. Så det her betyder, at det statiske moment for den del vil være D1, 2T, og så vil det være gange med afstanden fra det elastiske center C, den lodrette afstand, op til vores tyngdepunkt af vores graverede område. Men det er jo bare den øvre halvdel af kroppladen, så det vil sige, at det er minus en halv A. Det giver os et minus A T gange med D1. Så vi kan se, at det bliver et lineært udtryk. Så det indsætter jeg, giver lige et ettal på indeks i Grashoffs formel, hvor jeg så får minus ATD1 divideret med 13 12. del af i tredje t, ganger med forskydningskraften, der lige med store p. Så det giver mig 12 divideret med 13. De to minuser spiser hinanden. T'et går ud med t'et. Det ene a bliver spist af et af de tre a'er nede i nævneren. Så jeg får D1 divideret med a, p divideret med a. Det er en lineær fordeling, så jeg kunne rigtig godt tænke mig at tegne den op. Så jeg har brug for de to endepunkter i mit interval. Og yderst til venstre, i den øverste vandrette flange, svarer jo til D1 lige med 0. Og den giver mig, ikke overraskende, Q1 lige med 0. Da vi møder en lodret rand, og da vi har en vandret forskydningsstrøm, så skal det give 0. Og så har jeg D1 lige med en halv A. Det vil være helt inde i samlingen mellem den øverste vandrette flange og kroppladen. Og indsætter jeg den, så får jeg Q1, og der får jeg så 6 divideret med 13, p divideret med a. Og nu har jeg de to værdier, jeg har brug for at kunne tegne min fordeling. Jeg kunne nu godt prøve at tænke mig at finde værdien i min øvre højre flange. Den højre del af min øverste flange. Det vil sige, at jeg ser på den del. Den har jo afstanden D2 med et tyngdepunkt i midten og et areal. Det eneste, der ændrer sig, det er, at D1 ændres nu til D2. Så for mit snit nummer 2, jamen, der får jeg faktisk fuldstændig det samme udtryk. 12, 13. del, nu er det bare D2, divideret med A, P divideret med A, simpelthen fordi der er lodret symmetri. Hvad sker der, hvis jeg går ned i det nederste venstre hjørne? Det vil sige, her har jeg den her del. Og her vil Q3 løbe mod venstre. Og jeg har et areal, der svarer til denne skraverede del. Så for 3'eren. Det eneste, der ændrer sig, udover at D1 erstattes med D3, det er rent faktisk fortegnet. Fordi lige pludselig bliver mit statiske moment, som herop er minus AT gange D1, det bliver nu lige med plus AT gange D3. Så jeg får et S-sæt stjerne, der lige med AT gange D3, og det betyder, at Q3 bliver lige med minus 12 13. del. D3 divideret med A, P divideret med A. Og jeg får de samme værdier for D3 lige med 0 og D3 lige med en halv A, som jeg gjorde op i snit 1. Og faktisk, så fungerer det jo fuldstændig på samme måde for mit sidste snit, nemlig det med D4. Og dermed Q4. Så på grund af symmetri, så vil det være det samme som D3. Så de to øverste er ens, og de to nederste er ens, og det eneste adskiller øver og neder er et fortegnsskift. Så den rigtige prøvelse, den dukker op, når vi skal finde det sidste. Nemlig variation af forskydningsstrømmen i vores lodrette snit. Så vi har lige kopieret tværsnittet ned en ekstra gang. Og nu kunne jeg godt tænke mig at indlægge det her snit, som så ligger i afstanden D5 fra det øverste samlingspunkt. Og jeg har ligesom antydet, at nu vil jeg også vælge den øverste del som det reducerede areal. Det betyder jo, at jeg har hele den her del som mit A-stjerne. Så derfor skraverer jeg lige den. Og min Q5, den vil så rent faktisk pege nedad. Så nu skal man lige holde styr på tyngdepunkter. Fordi nu har jeg både et tyngdepunkt for den vandrette del af mit reducerede areal, men jeg har også et tyngdepunkt
for den lodrette del, og det vil være den lodrette del, der afhænger af D5-længden. Så man skal uden tvivl holde tungen lige i munden, når man udregner de her statiske momenter. Så det er dem, der er vigtige. Så jeg prøver lige at gøre det plads på den her ene slide. Sådan der. Og vi er nu i gang med snit nummer 5. Så arealet som udgangspunkt. Det vil være arealet af den øverste flange. Så det vil være 2AT. Og så vil det være arealet af den del af den lodrette kropplade, som er med i det skraverede areal. Så det vil være D5 gange med T. Det vil sige, at det statiske moment vil så være lige med de 2AT. Og så vil det være gange med minus en halv A. Fordi det jo er afstanden op til tyngdepunktet. Den der er lige med en halv A. Spørgsmålet er, hvad er den afstand? Der. Fordi vi har arealet af den lodrette skravering, der er D5T. Og så skal vi have den afstand her. Afstanden helt op til, det er lige med en halv A. Men så går vi jo lidt nedad. Vi skal derned. Så det vil sige, der spiser vi en halv D5. Og det er bare afstanden. Men vi går jo i negativ retning, da vores z-koordinatsystem peger opad. Så derfor skal vi sådan set bare vende fortegn på den der, og det vil sige, at vi får minus halv a plus halv d5, kan vi lige nå at lukke parentesen her. Og det er et parabolsk udtryk. Det er ikke syndeligt pænt. Det man kan gøre, det er at prøve at strukturere det i et andenordensled, et lineært led og et konstant led. Så lad os tage andenordensledet først. Det er faktisk det sidste led. Det vil sige, det er en halv t d5 i anden. Så har vi et negativt lineært led. En halv a t d5. Og så har vi faktisk også et negativt konstant led. Minus, og totalt spiser den halve. Og vi har så a i anden gange med t. Og dette udtryk, det indsætter jeg så i min Grashoffs formel. Minus. Og så får jeg relativ langt ryg. Hvor jeg indsætter mit udtryk. Halv t d5 anden minus halv a t d5 minus a i anden t. Jeg dividerer med 13 12. del a i tredje t. Og jeg ganger med. Så ganger jeg, vi dividerer med en bryg hver gang med den omvendte, så det viser sig, at jeg får en faktor 6 over 13 på de to første led, og 12 over 13 på det sidste led. Så vi kan tage 6 divideret med 13 uden for en parentes, og så kan vi rent faktisk også se, at vores a i tredje skal bruges til at gøre t og d5 dimensionsløse. Og skal man lige huske, at man kan tage de to af dem, eller undskyld, t'erne går selvfølgelig ud, og så har vi d5 i anden, for eksempel første led, der bliver divideret med a i anden, og så er der et a tilbage, og det går altid på p. Så lad os prøve at skrive det her op, så det er minus, og så er det d5 divideret med a anden, så er det d5 divideret med a, og så giver det, og de har begge to 6 divideret med 13, og det sidste led, konstantledet, havde ikke en halv på sig i brøken til venstre, så derfor kommer de fulde 12 ind. Og det giver et total, fordi vi har 6 over 13 stående udenfor. P divideret med A. Så nu kan vi udregne, og for en parabel skal vi udregne tre værdier. Jeg ved ikke, hvorfor jeg i mit udtryk har skrevet SZ-stjerne. Det giver ingen mening. Det er jo Q5. Jeg indsætter jo i Grashoffs-formen, som I kan se øverst til højre på den her side. Så det kan godt være, at vi lige kopierer den og tager med på næste side. Lad os så prøve at udregne de tre værdier, som vi har brug for at tegne vores fordeling. Så Q5 i 0. Det er D5 lige med 0. Det er helt oppe i samlingen. Så indsætter jeg 0 i mit udtryk for Q5. Så går de to første led ind i parentesen ud, fordi de begge to er proportionale med D5. Og jeg har kun totalt tilbage. Så
det vil sige, at jeg får 12 divideret med 13, p divideret med a. Så vil jeg gerne finde på midten, fordi der er mit elastiske center. Så der får jeg 6 divideret med 13, og så får jeg minus en fjerdedel, plus halv og plus 2 p divideret med a. Og med lidt udregning giver det 9 fjerdedel p divideret med a. Og fik vi ganget med 6 over 13. Det skal vi også lige huske at gøre. Den kan vi redde ved at skrive divideret med 13. Og det giver så 27 divideret med 26 p divideret med p divideret med a. Altså en lille smule større. 27 og 26 er lidt større end 1, mens 12-13 del, som hedder oppe i toppen, er lidt mindre end 1. Men der er ikke den store ændring. Og så skal vi ned i bunden og finde Q5 lige med a. Igen 6-13 del. Vi får så minus 1. Vi får så plus 1, og så får vi plus 2 p divideret med a, og det giver 12 trettendel p divideret med a. Skal vi også have, fordi vi også havde for Q5 lige med 0, fik vi også 12 trettendel. Og der er jo symmetri med hensyn til det elastiske center, vandret symmetri, så derfor kan vi spejle omkring den vandret linje, og der skal også være symmetri i i værdien af vores forskydningsstrøm. Så nu er vi sådan set klar til at tegne vores fordeling af forskydningsstrømmen. Lad os se på den øverste venstre flange først. Den var 0 ude for n, skal den også være. Og så var den inde på midten, antog den værdi, og havde så en linær variation. Den her værdi afsætter vi så med et hovedmål, og vi angiver, at strømmen løb ind mod samlingen. Så vi havde som udgangspunkt for vores snit nummer 1, som vi kan se øverst til venstre heroppe, at den løber indad, og Q1 fik vi også til at være en positiv værdi, så den bibeholder sin retning ind mod samlingen i det her tilfælde. Og den havde en værdi på vores Q1, og værdien for Q1 er altså lige med 12 over 13, eller 24 over 26, det er et A, PA. Så vil vi afsætte det, så kan vi skrive alt som divideret med 26, fordi det ved vi, at vi får brug for med hensyn til vores maksimal værdi af Q5. Så den her bliver så 24 divideret med 26, p divideret med a. Og vi havde symmetri, så for den øverste højre, jamen havde vi samme forløb. Strømmen løber bare modsat, altså igen hen mod samlingen. Vi havde samme værdi nede i bunden. Og de samme linære forløb. Det, der ændrer sig, var jo bare, at vores Q3 for eksempel går hen og bliver negativ. Og det vil sige, at den effektivt set løber mod venstre. Så den løber rent faktisk væk fra samlingen. Og på grund af symmetri vil vi have, at det vil de også gøre i den nederste højre. Så vi kan igen afsætte vores hovedmål. Og lad os også kalde det 24 over 26 p divideret med a her, for at få lidt fælles betegnelse. Nu mangler jeg så bare at tegne min Q5'er, og den laver jeg lige med en rød linje. Så oppe i toppen har vi 12 over 13, det er det samme som de her 24 over 26 p divideret med a. Og som vi kan se, så bliver den rent faktisk også 24 over 26. Og det kan jo ikke rigtig passe, fordi det, der løber ind, Q1, i vores samling, det er rent faktisk 2 gange 24 over 26 p divideret med a. Altså lige med 48 over 26 p divideret med a. Og det skal altså også være det, der løber lige med ud. Så det, der løber ind, det var jo Q1 plus Q2, og det, der løber ud, det er numerisk set lige med Q5. Men derfor kan Q5 heller ikke være lige med 24 over 26. Så enten har vi en fejl i Q5'eren,
ellers har vi en fejl i vores Q1 og vores Q2. Fejlen lå selvfølgelig, eller ligger selvfølgelig, i at vi har brugt funktionsudtrykket, som indeholder 12 over 13. Men man skal lige huske, at man skal vælge de værdier, som man har fundet for Q1. Og der får man, at man skal indsætte en halv af. Så den er faktisk 6 divideret med 13. Så vi ændrer bare værdierne. Så 6 over 13 er det samme som 12 over 26. Sådan der. Og så passer det lige pludselig også meget bedre med, at det der løber ind, det nu er lige med 12 divideret med 26. Og det giver jo så 24 over 26. Og det er rent faktisk også det, der løber ud. Så lige pludselig har vi den rigtige relation. Så nu skal jeg bare afsætte den værdi der. Og den har vi også nede i bunden. Nu skal vi afsætte den som hovedmål. Så får vi sådan der. 24 divideret med 26. P divideret med A. Og inde på midten havde vi så ikke 24, der havde vi 27. Den ser sådan der ud. Og så kan man så tegne en pæn blød bue, hvor vi herinde har 27 divideret med 26. P divideret med A. Det vi har tegnet her, det er forskydningsstrømmen. Og vi skal også lige huske at afsætte pilene. Og der har vi for Q5. Der har vi på den øverste højre figur defineret den positive nedad, og vi får positive værdier for vores værdier af Q5, så derfor bibeholder den. Nemlig at den løber nedad. Så det er jo forskydningsstrømmen. Men vi er jo rent faktisk interesseret i forskydningsspændingen. Så vi skal lige huske, at tau m er lige med q divideret med b stjerne. Men i toppen, der vil B stjerne være lige med tykkelsen af flangen. Det er 2t. Det vil B stjerne også være nede i bunden. Men inde på midten, der vil B stjerne være lige med t. Så mens vi kan tegne samme fordeling inde på kroppladen, nemlig den her paraboliske variation med 27 over 26, og vi har et hovedmål, der er lige med 24 divideret med 26 i top og bund. Nu skal vi bare huske, at det er p divideret med a t, fordi vi har divideret med tykkelsen t, fordi b stjerne er lige med t på den lodrette kropplade. Men i top og bund, der reduceres vi til det halve, så den bliver ikke særlig stor. Og det tegnes sådan der. Sådan der. Og lige pludselig bliver de her hovedmål reduceret til det halve, fordi vi skal dividere med b-stjerne lige med 2t. Så vi er rent faktisk nede på 6 divideret med 26 p divideret med at. Og vi kan sætte pilene på. Og så løber de ud af hjørnet igen. Sådan der. Og det vil så være fordelingen af forskydningsspændingen i vores tværsnit. Og der skal man huske, at det der løber ind, skal være lige med det der løber ud. Det gælder kun for forskydningsstrømmen. Det gælder ikke for selve spændingerne, fordi de reduceres med tykkelsen, og tykkelsen kan variere alt efter hvor vi er på vores tværsnit. Det vi rent faktisk skal gøre, det er alternativ til den metode vi lige har beregnet. Det er at udnytte vores viden, nemlig at fordelingerne er lineære for flige vinkelret på Q's retning, det vil sige de vandrette flige, mens den er parabolsk i de flige, der løber lodrette, når vi har en lodret Q, som vi jo har nu med Q-z lige med P. Så det kan vi udnytte til at indlægge nogle væsentligt mere strategiske snit, end det vi har gjort før. Så jeg lige tegnet tværsnit igen, angivet Grashoffs formel, og lige angivet energimomentet til hver 13 over 12 A i tredje T. Nu kopierer jeg lige mit tværsnit. Sådan der. Fordi nu vil jeg udnytte, at jeg ved på de vandrette flanger, at det varierer lineært, og jeg vil udnytte, at jeg ved, at forskydningsstrømmen er lige med 0 på disse
fire endepunkter. Så jeg vil starte med ikke at indlægge mit snit i en afstand D1. Jeg vil starte med at lægge mit snit helt inden ved, fordi jeg ved, det lige nøjagtigt er herinde, at jeg har den største værdi. Så mit snit nummer 1 er ikke en afstand D1, men det er helt inde ved. Sådan der. Så Q1 går direkte ind og henter maksimalværdien. Så ved jeg på grund af symmetri, at jeg ikke behøver at regne hverken for den der, eller den der. Og jeg har faktisk heller ikke brug for at regne forskydningsstrømmen op i toppen af kroppladen. Fordi jeg ved, at det, der løber ind, er også det, der løber ud. Så vil I sige, at hvis jeg ikke har gjort det i det tidligere eksempel, så har jeg aldrig nogensinde fundet min fejl, fordi det var netop på grund af den relation, og det har I ret i. Så ved at bruge den her hurtige metode, har man brug for at regne rigtigt. Så det vil jeg da anbefale, at I gør. Men det vil sige, at det næste snit, som jeg i bund og grund behøver, det er nede i det elastiske center. Og så vil jeg så med det samme skulle udregne hele den der. Og jeg ved, at det der faktisk er mit Q-max. Så jeg har brug for Q1 op i toppen og Q-max. Det er de eneste to, jeg har brug for. Lad os prøve at se, om det kan lykkes. Så SZ stjerne er så arealt. Det er en halv A gange 2T. Det er lige med AT, måske jeg også lige huske. Og så skal jeg gange med afstanden. Der bliver med minus en halv A. Og det giver mig minus en halv A i anden T. Så Grassofs formel giver mig minus. Og så får jeg minus en halv a i anden t, 13 12. del a i tredje t. Jeg indsætter mit p. De to minuser spiser hinanden, så jeg får 6 divideret med 13, p divideret med a. Ikke nogen afhængighed af d1. Jeg ved, den varierer linært. Så det kan jeg indsætte direkte på min tegning. Kan jeg tegne den variation. På grund af symmetri kan jeg også tegne den der. Jeg kan afsætte den nedad og forbinde for mine to bundflancher. Jeg ved, at min strøm løber indad, det vil sige, at det må den også gøre for den anden. På grund af fortegnsskiftet må den løbe ud af hernede fra hjørnet. Hvis man er lidt usikker på de der fortegn, så indlæg bare et Q2-snit ned i bunden, på samme måde som der er indlagt et Q1-snit. Heller et snit for meget, end et snit for lidt. Det er ikke forkert at lave for mange snit. Så jeg kan afsætte mit hovedmål for den her, og jeg får så, skal lige se, nu vi taler om fejl, der var jeg vist lige hurtigt nok, så det vil sige, at den bliver 6 over 13, p divideret med a. Nu skal jeg så have min Q-max, har jeg hernede, så mit S-sæt stjerne, jamen det er arealet af min topflanche. Så den er lige med 2AT. Så er det arealet af min kropplade. Eller rettere sagt, den skal jo lige gange med. Prøv lige igen. Skal jeg passe på med de her arealer. Det er jo statisk moment af hver enkelt del. 2AT gange minus halv A. Plus en halv AT gange med minus fjerdedel A. Det første tyngdepunkt lå herop, og tyngdepunktet for min lodrette del ligger der. Godt, det giver mig minus a i anden t, og så giver det minus 8. del a i anden t, og det er lige med minus 9. 8. del a i anden t. Så kan jeg indsætte direkte i min Grassofs formel og finde Q max minus. Og kan I se, ud fra det her slipper jeg for det her lange polynomieudtryk med tre led, som var ret uhåndterligt. Minus 9 8. del a i anden t, 13 12. del a i tredje t, q. Og jeg får således, uden det helt store besvær, minus 27 26. del. Og så skal vi lige huske, at q er p, så bliver p divideret med a. Så det er den størrelse, jeg nu kan afsætte herinde. Går derud til. Hvad så oppe i toppen og bunden af kroppladen? Jo, hvis vi ser på topsamling, det er typisk noget, man gør i sit hoved, så vil det, der går ind, det vil være lige med 2 gange 6 over 13, p divideret med a, 12 over 13, p divideret med a.
dividet med A, det skal også være lige med det, der løber ud. Så fordi det løber ud, så ved jeg med det samme, at pilen skal gå nedad. Og jeg skal afsætte 12 over 13. Og det er cirka derud til. Og nede i bunden, jamen det, der løber ud, kender jeg. Det er det samme som det 12 over 13. Så det er også det, der skal løbe ind i bundhjørnet. Derfor kan jeg med det samme også sætte den her værdi hernede. Og så kan jeg tegne min parabel med hovedmål i bunden til at være lige med de her 24 over 26 p divideret med a. Og herinde har jeg 27 over 26 p divideret med a. Og det der er jo det samme som 12 over 13 p divideret med a. Og så har jeg mit hovedmål hernede. Så på den måde kan jeg finde forskydningsstrømmen relativt hurtigt, og den vil jeg så kunne konvertere til en fordeling for min spænding, middelspænding, ved samme procedure som tidligere, nemlig at tau m er lig med forskydningsstrømmen, divideret med v stjerne, og den der vil så enten være t for kroppladen eller 2t. For de to flanger. Så der ændres ikke særlig meget. Den her idé med, at man skal indlægge minimale snit, fordi man kender fordelingerne enten linære og paraboliske, og man har, at i sine samlinger, der skal det, der løber ind af forskydningsstrømmen, også det, der skal løbe ud, det kan spare ind for en hel del udregninger. Men der er intet galt i at indlægge sine snit, som vi har gjort i det tidligere eksempel. Udregningerne bliver bare væsentligt større, sammenlignet med den her forholdsvis kompakte metode, som selvfølgelig virker ekstremt godt i det her eksempel, fordi vi har to symmetriakser, og vi har nogle gode samlinger. Og den her alternative procedur, den hurtige metode med de to snit, er så også angivet i slides her på side 18, hvor I og læse mere om det i bogen. Et afledt resultat af forskydningsspændingsfordelingen er rent faktisk det såkaldte forskydningscenter. Vi kender det elastiske center, og det elastiske center er lige nok det punkt, hvor normalkraften afkobles fra forbøjningsmomenterne, og svarende til et tyngdepunkt. Men et forskydningscenter er noget mere kompliceret. Så et forskydningscenter er det punkt på tværsnittet. For det her tværsnit, der ligger det rent faktisk herude. Så hvis man hænger en kraft op, der går igennem det her tværsnit, så har I rene nedbøjninger. Og punktet ligger derude. Hvis I til gengæld laver en kraft, der for eksempel her går igennem det elastiske center, men har en afstand, en excentricitet til forskydningscenteret, og forskydningscenteret kalder vi faktisk for A, jamen så laver I et vrid af tværsnittet. Og det vil sige, at lige pludselig, der får I også en rotation af jeres tværsnit. Så det medfører altså, at belastninger, lodrette, vandrette belastninger, der ikke går igennem forskydningscenteret, de medfører vridning af tværsnittet, og det er det, vi skal se på de næste to forelæsninger. Man kan rent faktisk bestemme forskydningscenteret. Og man kan bestemme forskydningscenteret ved at se på resultanterne af sine forskydningsspændingsfordelinger eller af forskydningsstrømmen. Så hvis man ser på denne resultant, altså arealet af den kurve, så vil den rent faktisk give en kraft Q1, der virker heroppe på den øverste venstre flange. Og Q1, jamen den vil være lige med en halv, og så vil den være 12 over 26, p divideret med a, det er den halve, og så er det højden, og så er det bredden, der er en halv a. Så vi får faktisk, at det er lige med 3 divideret med 26 p divideret med a. Og det er det, der er vist på figuren. Herover at den her resultant, den er for en størrelse, der er 3 divideret med 26. Og det vil den anden også have. Den tredje, den fjerde. Og centerværdien, den vil rent faktisk integrere op til 1. Altså store p. Og grunden til, at den vil gøre det, det er, at den netop skal modsvare den kraft, som vi har påsat. Nu sætter vi rent faktisk vores store p lige med 1, således at vi får nogle lidt simplere resultater. Men essensen er, at vi har nogle resultanter på hver af vores 5 tværsnitsdele. Og det der essensen er, at disse 5 komponenter, de skal medføre, at tværsnit ikke har noget resulterende vridningsmoment. Så et givet vridningsmoment i tværsnittet skal rent faktisk være lige med 0. Så hvis vi kun påsætter en lodret kraft, jamen så vil vores momentbetingelse kunne definere den vandrette koordinat af vores forskydningscenter, mens hvis vi påsætter en vandret kraft,
så får vi den lodrette koordinat af vores forskydningscenter. Og gør vi det, og påtvinger momentlig vægt omkring vores forskydningscenter, så finder vi ud af, at det rent faktisk er sammenfaldende med vores elastiske center, nemlig det ligger i koordinaterne 0,0. Og årsagen til, at det gør det, det er netop, at vi har vores to symmetrilinjer. Så et forskydningscenter, det ligger altid på en symmetrilinje. Så hvis vi har skæring af to symmetrilinjer, så ligger forskydningscenter der. Det gør sig også gældende for et lukket tværsnit. Men hvis vi har et tværsnit med kun én symmetrilinje, som vi jo så for vores for det tværsnit, som var illustreret på den her fine tegning, som vi har netop et C-profil, jamen så vil de to centre ikke være sammenfaldende. Det elastiske center ligger inden for tværsnittets rammer, mens forskydningscenteret i det her tilfælde ligger til venstre for kropladen, altså uden for tværsnittets overordnede dimensioner. Og når vi så påsætter en kraft, som vi gjorde i vores elastiske center, jamen så vil det svare til et vrid omkring vores forskydningscenter, der lige med afstanden imellem de to centre, eller fra kraftens angrebslinje ud til A, ganget med størrelsen på kraften. Og så er det, at vores tværsnit deformeres både ved en nedbøjning, men også ved et vrid i det her tilfælde med uret. Vi vil ikke forvente, at I sådan set regner forskydningscenteret, da det falder en lille smule uden for pensum. Men I skal vide, at et forskydningscenter ligger på en symmetrilinje, og når I så har et dobbeltsymmetrisk tværsnit, så ligger forskydningscenteret samme sted som det elastiske center i skæringspunktet. Og så er der en anden lækker egenskab, det er, at hvis I har tværsnit kun med ét samlingspunkt, så jeg har to flige, der mødes i ét samlingspunkt, jamen så ligger det elastiske, eller forskydningscenteret i det samlingspunkt, selvom forskydning eller elastiske center ligger et andet sted. Så symmetrilinjer, der ligger forskydningscenteret, og hvis jeg har én samling, så ligger forskydningscenteret netop i dette samlingspunkt. Så det er et vinkelt tværsnit som i D, eller endda et skævt T-profil, som vist her i E, så kan I med det samme placere jeres forskydningscenter. Det var en længere omgang i dag. Græsrodsformlen er overordentlig simpel at bruge, når man ved, hvordan den skal bruge. Den kan godt være beregningstung, hvis man skal have hele fordelingen for hele sit tværsnit. Så læs endelig opgaverne ordentligt, specielt til eksamen, omkring, er det nu hele fordelingen, jeg har brug for, eller er det måske kun forskydningsspænding eller forskydningsstrømmen et bestemt sted. Hvis det kun er et bestemt sted på tværsnittet, så skal jo kun indlægge et snit lige nok i der, og så er det kun anvendelse af græsrodsformlen én gang. Så husk at læse teksten, inden I går i krig med en given opgave.